5, une nouvelle initiale, ou 5. Sandra, il y a une nouvelle parole. Ich glaube, es haben. Reinigen. Wie meine ich gerne Hose? Ich glaube, ich bin da. Den Zombie. Jeg er fanget. Jeg kommer nærmere. Nej! Nej! Jeg nakkede ham. Jeg må løbe. Sergeant, hvordan er det at være med i denne farzone med en zombie efter os? Hallo, Frank, er der? Der bliver jagtet. Tag en bombe. Læg så fast på ham. Bum! Hvad så I? Zombie. Kan jeg gætte? Kan jeg gætte? Bam! Ah! Ah! Jeg blev ramt i maven. Ah! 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 Tak. Hvad sker der for ham? Man skal tro, der er sket noget med ham. Fucking pass us, man! Den sidste giftpatron, vi havde. Her er to, nu for denne gang. Slut den her film nu.